Velkommen mine damer og herrer til dagens udgave af Hvem vil være millionær? Denne aften har vi Kevin Jensen og Alexander Ram Jensen på besøg. I samarbejde skal de begge to dyste om at vinde 1 million kroner. Er I klar? 100%! Ja! Her kommer aftens første spørgsmål, som lyder sådan her. Hvordan forlænger man en brøk? A. Man ganger med samme tal i både tælleren og nævneren. B. Det gør man ikke. C. Hvad? D. 2 gange pi delt med 0,95 i syvende. Altså, jeg tænker godt, det kunne være A. Lyder det, og den ikke også rimelig stabil? Altså, bortset fra, det er 2 gange pi divideret med 0,95 i syvende. Okay, vi tager A. Er A jeres endelige svar? Ja, det er det. Ja. Det er rigtigt, drenge. A er det rigtige svar. Her kommer aftens spørgsmål nummer 2. Hvordan forkorter man en brøk? A. Spørg dig selv. B. Man dividerer tælleren og nævneren med det samme tal. C. Division. D. 21. Det er B. Man dividerer tælleren og nævneren med samme tal. Ja, det er rigtigt nok. Er B jeres endelige svar? Ja. B er det rigtige svar. Her kommer aftens tredje spørgsmål. Hvordan ganger man et helt tal med en brøk? A. Kylling. B. 2 plus 2 giver 5. C. Man ganger det hele tal med brøkens tæller. D. Spørg Rune. Jeg har virkelig ingen idé. Drenge, husk nu I stadig har 3 livlinjer. Skal vi ikke tage spørg publikum? Jo. Lad os høre, hvad publikum har at sige. Det er C! C er vores endelige svar. Ja. C er det rigtige svar. Drenge, her kommer aftens fjerde spørgsmål. Hvordan ganger man 2 brøker? A. Tæller gange tæller og nævner gange nævner. B. Hvorfor? C. 2 gange 2 lige med 7. D. Spørg Lasse. Det ved vi altså ikke. Kan vi få lov til at ringe til en ven? Ja, kan vi det? Hvem vil ringe til, drenge? Walid fra Brabrand, mand. Hvem er os? Vi ringer til Walid. Hallo, det er Walid. Hej, det er Alexander og Kevin. Vi Ja. sidder her i Hvem vil være millionær, og vi har et problem. Jeg har skyndt dig at sige det. Politiet efter mig. Hvordan ganger man 2 brøker? Jeg ved ikke, det er fucking bumse. Det er bare tæller gange tæller og nævner gange nævner. Jeg lader forgave, vi ses. A. Tæller gange tæller og nævner gange nævner er også en lige svar. Ja. Det er rigtigt, dreng. A er det rigtige svar. Drenge, her kommer aftens 5. spørgsmål. Kom bare du. Hvordan dividerer man 2 brøker? A. Det lærte Kanye af. B. Det plejede far at gøre. C. Finder største værdien og dividerer den med medianen. D. Man ganger den omvendte brøk. D. Man ganger med den omvendte brøk. Er det jeres endelige svar? Ja, for helvede. E. Man ganger med den omvendte brøk er rigtig, dreng. Her kommer aftens sidste spørgsmål, som kan føre til 1 million danske kroner til Kevin og Alexander. Det lyder sådan her. Hvad er en uægte brøk? A. A i anden plus B i anden giver mig C i anden. B. En brøk, hvor tælleren er større end nævneren. C. Vinkelsummen af en trekant af 69 grader. D. Jace. Ja, det ved jeg. Det er C. Vinkelsummen af en trekant er 69 grader. Desværre, drenge. Det rigtige svar er B. En brøk, hvor tælleren er større end nævneren. For i aften, mine damer og herrer. Se med igen næste uge, hvor vi har nogle nye deltagere med.